faktisk, ikke? Så ude i skoven, der har jeg faktisk hørt en historie. Ude i skoven, ikke? Ude i skoven. Bag alle træerne, der findes en port. En port. En stor port. Og inde i den port er der en gang. Og inde i gangen er der en lille pige. Det var en lille pige, hun gik ud i skoven en gang. Og da hun kom ind til den gang med den røde port og gik ind i gangen, fandt hun aldrig ud igen. Det siges, at hendes genfærd stadig lever derinde. Ja, det lever stadig derinde. Og dem, der har prøvet at lede efter pigen, de er aldrig kommet ud igen. Det tror jeg ikke på. Jeg tror ikke på det. Det siges, hun har spist dem, og ikke efterladt andet end deres knogler og bare næver. Ej, nander! Det tror jeg ikke på. Det er rigtigt. Det tror jeg ikke på. Det er Så bevis det. Ja, vi. Ja, bevis det. Vi tager dig ud. Nej, det gør vi ikke. Bevis det. Jeg skal ikke derud. Jo, vi skal derud nu. Ja, vi går derud. Ja, vi går derud nu. Kom så. Er vi der snart, eller hvad? Det er den her vej. Ja, det er den forkerte vej. Kom. Pas lige på. Ja, det er jo alt det der sten her. Er der ikke nogen æderkopper? Jeg trækker i strålene. Strålerne. Yes, nej. Vi skal altså den her vej. Nej, ikke der. Kom nu, mand. Kom nu. Kan I finde en anden vej? Der er ikke nogen æderkopper. Kom nu. Ej, så lige på den gren. Bare rolig. Ej, pyt. Jeg beskytter jer, piger. Der er æderkopper. Ej, lad os brænde den her. Der er noget her. Er det her? Det var noget. Hallo, sig noget. Ja. Okay. Slå ham. Vi er der nu. Jakob, det her, du går først. Jeg vidste jo ikke, den var der jo. Det var bare en historie. Det var dig, der sagde, at vi skulle det der, ikke? Ja, det var det. Du går ind først. Gå nu ind, din Kom kylling. nu, Jake. Jeg er i hvert fald ikke en kylling, Steffen. Hvis jeg er en kylling, hvorfor går du så ikke derind? Ja, Steffen, hvorfor går du ikke derind? Ja, hvorfor går du ikke derind? Det kan jeg da også. Tak. Så går der. Det er ikke så sjovt. Kom nu bare. Gå nu ind. Og Lars, nu er din tur. Lars, du ved godt det samme der. Kom nu. Lars, kom så. Gå nu, han bliver bange. Han vil have dig hos sig. Ja. Og så er det dig, Dissing. Jamen, jeg bliver bange. Og dig, Mia. Lars, du går for mig. Jeg er lige bag jer. Hvis I bare lige går ind. Jakob, hallo, kom nu i to. Ja, nej. Ej, hvor er der ulænder. Jeg er lige bag jer. Ej, hvor er der ulænder. Er der æderkopper? Ja, der er vildt mange æderkopper. Ej. Hvor er den lang! Den er vildt lang, den her! Hallo! Ej, det er ligesom du sagde! Kom nu ind, skynd dig! Ej, kan vi ikke være det? Gå ud igen. Jeg skal hjem, mand. Der er Det er så langt og mørkt. Nej, vi kom nu bare! Vi bliver nødt til at dele os her. Den Prøv lige at se den her. Ej, den er så ulækker. Der er ikke noget hoved på. Det er nok den lille pige. Måske. Okay, jeg foreslår, hvis vi skal fange pigen, eller finde hende i hvert fald, ikke? Så synes jeg, at hvis der var nogen, der gik den vej, og hvis der var nogen, der gik den vej, så ville vi kunne undersøge det meget bedre. Jeg går den vej. Ja, så går jeg også. Det siger jeg med sammen. Jeg går den vej. Vi går den vej. Ja. Ja. Vi går den vej. Ja, vi går den vej. Jeg går med. Okay. Ja, du går med os. Ja, kan I så ikke gå den vej? Dissing, går du lige derned sammen med... Godt nok. Yes, så mødes vi her om et kvarter. Ja, okay. Ja. Her med kvarter. Ja. Godt nok. Du går forrest. Ja. Gå nu. Jakob, er det den her vej?
Jakob? Hvor er du henne, Jakob? Jakob? Jamen, hurtigt, Jakob, kom nu. Jeg kunne ikke finde det, og så stod vi der i mørket, og så det pludselig så skreg hun, og jeg råbte Louise. Hvad skete der? Så lå hun på gulvet, og hun er død. Det er en lille pige. Er det pige? Det er en lille pige. Det er rigtigt. Det Hun er derovre. Jeg skal ikke derfra. Jeg vil hjem nu. Hvad gør vi? Jeg vil hjem. Jeg vil også hjem. Nej. Jo, vi kommer for at finde hende. Nej, vi gør ikke. Vi bliver nødt til at finde pigen for at få Louise tilbage. Hun er død. Kom ikke tilbage. Jeg gider ikke mere. Jeg vil hjem. Det er den kæreste prise, vi har. Du kan først, Steffen. Du går nu. Det er dig. Du gik også først før. Kom nu. Jeg er også den stærkeste. Nej, det kan så diskuteres. Gå nu bare, Steffen. Ja. Jeg vil gerne hjem nu. Jeg vil også gerne hjem. Jeg gider ikke her mere. Det var ikke sjovt. Det er ikke sjovt. Jeg vil gerne hjem. I morgen venter mig. Hold nu op, Michaela. Nej. Din mor har lavet jordbærbrød til mig. Har så ret mørkt. Camilla, kom nu. Med ret. Er Camilla Nu vil op jeg gerne hjem nu. Er Camilla op her? Nej. Nej. Var nede bag dig? Ej. Ja, jeg ved. Men så... Hvad sker der? Jeg vil hjem nu. Jeg vil også hjem til din mor. Så... Jamen, hun må være dernede et Nej, sted. jeg vil hjem nu. Jeg vil hjem nu. Ja. Jeg vil hjem nu. Hjem. Steffen. Michaela! Jeg skulle hjem til din mor. Michaela! Michaela! Jakob! Hvor er I henne? Jeg skal ikke være her mere. Jeg er her, jeg er her. Jeg er her. Det var pigen. Nej, det var det ikke. Det var ikke mig. Det var... Du er syg! Væk med dig, din psykopat! Ned med din værste bøsse! Så du troede, det var mig, der var morderen, var? Din lille fnatunge! Jeg er ikke nogen kylling! Din lille idiot! Nu dræber jeg dig! Kig den af mig! Ej, har du... Så der skal der være blod, jo. Kom nu. Kom, jeg skynder nu. Jeg kan ikke se noget. Okay, det kommer til at tjekke. Det var nok fedt, men altså ved du hvad, jeg takker ham hver dag for, at han skar noget af min puls over op her, så jeg kunne få lov til at prøve at være død. Altså nu ved jeg, hvordan det er. Jeg er ikke bange. Jeg er ikke bange, det vil jeg sige. Ja, det var mig, der var morderen! Shit, hvad laver du? John. Det er ikke... Ej, det var jeg!